Hej, jeg hedder Carsten. Når vi nu i det daglige skal nå vores resultater, uanset om vi er studerende, om vi er iværksættere eller om vi er ansat i en større virksomhed, er det så nok at være dygtig og flittig? Ja, det er der jo garanteret mange, der har den opfattelse af, at det vil det være. Og det bringer os selvfølgelig også super langt, fordi udgangspunktet er jo alt andet lige bedre, end at være dum og doven. Men der er faktisk en tredje dimension, som jeg synes er interessant, og det er den, jeg gerne vil tale mere om i dag. Bevæggrunden for denne her video er egentlig et interview, jeg så med en pige, der netop havde afsluttet studentereksamen. Det var så sidste år. Hun har klaret det fantastisk, og hun blev spurgt, hvad er det, du har gjort, der har givet dig de her gode resultater? Og hun sagde, jamen udover at være dygtig og flittig, for det er jeg, så er jeg taktisk. Og så forklarede hun det taktiske med, at hun i 1. G koncentrerede sig om de fag, hun skulle afslutte i 1. G, og lod resten ligge. I 2. G gjorde præcis det samme. De fag, der skulle afsluttes, fik fuld fokus, resten lod hun ligge. Og på den måde fik hun arbejdet sig igennem sin studentertid og kom ud med nogle fantastiske resultater. Så altså, de 3 dimensioner gjorde en stor forskel for hende, og det er også det, jeg har set mange andre steder. Hvis vi skal prøve at omsætte denne her tanke til en graf, så vil jeg gerne prøve at tegne det på den her måde. Vi har, lad os kalde det, præstationsniveau. Og så har vi tid herudaf. Noget af det vigtigste, det er vores talent. Hvis vi siger, at vores talent kan bringe os hertil. Vi er jo alle sammen født med talent inden for et eller andet. Så det her, det er talentet. Problemet er bare, at hvis vi ikke udfordrer talentet, hvis vi ikke træner, og hvis vi ikke har vilje til at hele tiden arbejde på det, vi synes er svært, så bliver vi ikke dygtigere end det, talentet giver os. Og der er måske nogle af os, der godt kunne komme i tanke om nogle angrebsfodboldspillere på det danske herrelandshold, der har en masse talent, men måske ikke særlig meget vilje. Så viljen, det er den del, der hiver talentet op på et andet niveau. Og vilje, sådan lidt populært oversat, der kan man jo sige, vilje, hvad er det? Jamen det er, hvis vi nu sætter et G på, så står der, vil jeg. Jamen, vil jeg? Har jeg viljen til at ville udfordre og udvikle mit talent ved hårdt arbejde i min træning? Det var de 2 dele. Altså være flittig og dygtig ved ens talent og ens vilje. Der, hvor jeg synes, det er rigtig interessant, og der, hvor den her pige fra gymnasiet gjorde en stor forskel, det var, at hun sagde, hvis jeg nu tænkte taktisk, og hvis jeg skulle afsætte eller forlænge den her graf med den taktiske del, så ville jeg faktisk påstå, at den kunne se sådan der ud. Det kan også godt være, at den ser sådan der ud. Jeg ved ikke præcis, hvilken hældning den vil have. Men det interessante er, at jeg med min taktiske indsigt kan nå de samme resultater på kortere tid. Og det kan også godt være, hvis denne her grafforlængelse holder, så kan jeg faktisk opnå bedre resultater på kortere tid. Og så er det jo interessant. I min næste video, der vil jeg meget gerne komme med eksempler på, hvordan man kan tænke taktisk. Og det kunne være som studerende. Det kunne også være, hvordan tænker jeg taktisk, når jeg skal ud og sælge mig selv over for en potentiel kunde. Jeg håber, du vil se med på den næste video. Hvis du synes, det her kan inspirere dig, så like det. Hvis du synes, det kunne inspirere andre, så del det. Tak fordi du så med. Hej igen.